Glublasanta, altså jeg føler, det er et genialt sted. Også nu, hvor jeg ikke er aktiv, kan man sige. Altså jeg er kommet her, inden noget som helst af det var her. Det vil sige, der var selve hotellet, Glublasanta Hotel. Og siden dengang er jeg vendt tilbage mange gange. Både som aktiv professionel, og siden jeg så har stoppet, jamen, så har jeg været koblet på nogle cykelture med motionister, kommet og for egen fornøjelses skyld. Men elskede at være her og møde den her stemning, der emmer og oser af sport og aktivitet. Lidt som at være i en olympisk by, hvor der også er åben for familie. Jamen altså, familien har jo altid haft med og har kunne være her. Selvom jeg har trænet, så er der altid noget at lave for dem også. Vi er alle sammen lov og plads. Når jeg kommer hjem fra cykelturen, jamen, så tager jeg over, og så er Susanne rundt, min kone rundt, og laver alle mulige ting. Du kan også bare lægge ved poolen. Det kan også lade sig gøre, altså. Jeg elsker den her aktive ferie, og du kan få den her sol og luft og blive lige løftet niveau igen, ikke?